Vidste du, at din krop har sit eget cannabis-lignende system? Det hedder det endokannabinoide system, og det hjælper dig med at finde balance. ECS består af receptorer, signalstoffer og enzymer. Det findes overalt i kroppen: hjerne, nerver, immunforsvar, organer og hud. Når kroppen er i ubalance, forsøger ECS at genoprette ro. Din krop producerer selv endokannabinoider. Det regulerer søvn, appetit, smerte, hukommelse, humør og inflammation. De ligner dem fra cannabis og binder sig til receptorer for at skabe stabilitet. CB1 findes især i hjernen, CB2 i immunforsvaret. Sammen hjælper de kroppen med at hele og tilpasse sig. ECS er allerede i dig. Et indbygget system, skabt til balance. CBD støtter systemet uden rus. Bare naturlig hjælp til en krop, der husker.